Goddag og velkommen til Engstrup Efterskole. Jeg vil gerne fortælle jer lidt om skolen, men først synes jeg, I skal gå rundt og se på skolen sammen med en af vores elever, som lige vil vise rundt. I Fælderen er der altid liv og glade dage. Du kan tage og spille pool med vennerne, eller bare chille over og spille bordtennis. Jeg kan også, drenge. Det mangler at stille det andet. Her på Engstrup har vi gode faciliteter for vores linjefag. I performance kan du udleve din indre ballerina. Silence kills, sing for me, fill my heart with anything. I musikhuset er musikholdet altid klar på den sang. 1, 2, 3, 4. I vores hal er der altid god stemning og opbakning omkring holdet. Exit Sport. Her udfordrer vi dine grænser. Hej og velkommen til Profeti. Profeti, som jo er min hjemmebane. Profeti står for projekt efterskole 10. klasse. Og i Profeti arbejder vi rigtig meget med gruppearbejde. I løbet af året arbejder vi med en masse forskellige projekter. Et eksempel på det kan være at gøre en forskel, hvor vi støtter SOS Børnebyerne. Det gør vi ved at indsamle flasker og oprette forskellige aktiviteter. Vi har også arbejdet med et projekt, der hedder Next Level, hvor det går ud på at opfinde et produkt. Der har min gruppe for eksempel lavet en hjemmeside, som hedder #politik, hvor vi har samlet alt dansk politik på et site, og vi skal gå videre til finalen i Odense. Vi har også lavet noget, der hedder Avisen i undervisningen, hvor hele klassen skriver en avis sammen. Et normalt forløb foregår på den måde, at vi først har et spotkursus, som udføres af en af lærerne, og derefter skrives en rapport i grupper. Det hele ender ud i en mundtlig fremlæggelse. Derudover har vi et samarbejde med nogle jævnaldrende fra Spanien. Vi var på udveksling hos dem i efteråret, hvor vi oplevede deres kultur ved at bo hjemme hos deres familier i en uge. I foråret kommer vores nye venner så op til os. Profeti er ikke bare en klasse. Profeti er et hold. Det er det for mig. Ja, men så håber jeg, at I får god rundvisning, og så vil jeg bare sige tak for jeres besøg på Engstrup Efterskole. Jeg håber, vi ses igen.